Jeg hedder Sille, jeg kommer fra tzenergy.net. Er du en af dem, der godt kunne tænke sig at få ændret på sin krop, så er det nu, du skal høre efter. Fordi til januar 2015 kommer der et nyt vægtkontrolsprogram på banen, som hedder TR90. Og som newskin-distributør har jeg fået lov at teste det her produkt lidt på forhånd. Og jeg har fået nogle fuldstændig fantastiske resultater ud af det. Om mig selv kan jeg sige, at jeg har PCO, så det er praktisk talt umuligt at tabe sig. Jeg har i 5 år haft kronisk træthedssyndrom. Jeg har et piskesmæld i hoften, som i september 2013 faktisk betød, at jeg ikke kunne gå 14 dage. Så går jeg jo selvfølgelig til massør, som fortæller mig, at min krop reagerer, som om jeg er 80 år gammel. Jeg burde gå med rollator eller stok, og hvis jeg ville have nogen chance for at bevæge mig i min fremtid, så var det ligesom nu, at jeg skulle ændre på min kost og på min livsstil. Det er en rimelig hård besked at få, når man er 38 år gammel. Derudover kan jeg også fortælle, at jeg har haft en spiseforstyrrelse i godt og vel 27 år, som hedder på dansk overspisning. Jeg har været seriøs sukkerjunkie. Jeg har prøvet et utal af slankekurer. Jeg har været på slankehold, you name it. Intet har virket. Intet har jeg kunne holde. Efter maks 2-3 uger, så har jeg faldet fra igen. Så blev det for svært, og jeg måtte bare have noget sukker. Det fede ved TR90, det er, at man får nogle tabletter med, som styrer ens sukkertrang og som styrker viljestyrken. Og det vil sige, at de her 90 dage har faktisk ikke været særlig svært. Jeg har ikke haft trang efter sukker. Jeg har siddet til fødselsdage med kagebord og holdt mig til min sunde livsstil, fordi at jeg kunne. Det har så betydet, at på de 90 dage, der har jeg tabt 7,2 kilo. Det lyder umiddelbart ikke så meget, men da jeg jo har bygget muskler op samtidig med, at jeg har tabt fedt, så sidder det meget anderledes. Jeg kan fortælle, at den her bluse har jeg købt for 5 år siden, og har aldrig nogensinde kunne have den på. Det kan jeg pludselig nu. Det har betydet, at der er røget ca. 65 cm af min krop rundt omkring, blandt andet 14 cm i taljen. Det kan ses, og folk nævner, at det kan ses, og det er jo helt vildt fantastisk. Det fede ved TR90 er modsat andre kurer, hvor man tager det hele på igen bagefter. Så fortsætter man med at tabe sig, fordi man som sagt har bygget muskler op, samtidig med at man har tabt sit fedt. Så det er cirka 3,5 uger siden nu, at jeg stoppede på TR90, og jeg har yderligere tabt 2 kilo. Det går vældig stærkt. Og så kan man sige, hvad har jeg gjort? Jamen, jeg har levet sundt, spist masser af kød, grøntsager, skåret ned på kulhydrater. Og så har jeg været træningscentret i alt det, jeg har magtet. Man kan sige, med træthedssyndrom og piskesmæld i hoften, så har jeg jo ikke stået i træningscentret 3-4 timer om dagen, vel? Men måske sådan, ja, det er blevet oftere og oftere, og nu er jeg helt oppe på 1,5 time. Det er stort for mig. Så på trods af mine skavanker og mine udfordringer, så har TR90 ændret helt utroligt meget for mig. Og den dag i dag, hvor jeg ikke er på TR90 mere, så har jeg stadig ikke brug for sukker. Har I lyst til at følge min historie, så har jeg en side på Facebook, der hedder Silles Rejse fra Fedme til Velvære. I kan også gå ind på tzenergy.net og se på kontaktoplysninger, hvis I gerne vil vide mere. Tak fordi I lyttede.